Denne film handler om, hvad man ikke skal lave i et fysiklokale. Aldrig løb, når der er farlige kemikalier. Det var mit eksperiment. Det må du ikke. Husk altid brillerne. Ej, det var ikke meningen. Det er syre i mine øjne. Man må aldrig spise. Ja, der er syre i din mad. Smag ikke på forsøget. Smag på mit nye eksperiment. Ja, tak. Hvad er det? Det er syre. Læs altid opskriften. Ups, jeg gjorde det forkert.